Jeg skal bare lige lave en start. 1, 2, 3, Ole skal barbere sig. Er du klar? Ja. En tutorial. Du bliver sgu da meget pæn, hva'? Så kan jeg da lige sidde her imens. Det er jul. Hvad? Det er jul. Ej, vi kan lige se os samtidig begge dele. Kan man vende det om? Hvad siger du? Nej, det kan man vist ikke. Er du god til at hurtigt barbere derude? Ja, sådan okay. Jeg har prøvet det mere end en gang. Har du travlt? Nej. Skal du ind og skøjte lidt? Ja, vi skal skøjte. I Oslo. Nu har jeg heller ikke været på anden i en hel uge. Nej. Jeg vil skøjte, jeg vil skøjte. Ja. Du glæder dig slet ikke til jul, du er bare skøjte. Ja. Men sådan er det. Der skal skøjtes, når det er jul. Jeg glæder mig ikke til jul, det er bare 6. Men du er ikke engang sammen med mig til juleaften. Så må du finde andre alternativer. Ja. Ole! Du er fandme pæn, du er. Tak. Det er også mit bedste. Ja, men du gør det ikke godt nok. Nej, jo, Det siger mit far. Din far? Nej, siger han det? Nej. Nå. Du snyder bare. Hold kæft, mand. Er du ikke bange for, at du kommer til at sprætte dit Adamsæbel op? Ikke rigtigt. Ja. Jeg får helt dårlige nerver af at bare kigge på det. Er det en god skrabe her, Ole? Ja. Ja. Nice. Nej, det er okay. Nå. Er det nice nok? Det er nice nok. Vil du gerne med mig ind og se den der pi? Historien om pi. Ja. Jo. Det kunne altså være lidt nice. Det er jo Jeg tror, den er god. Hvad tror du? Er ikke lige så god som mobilen, var? Det tror jeg ikke. Det bliver svært at slå. Ja, det var god. The Hobbit. Du ligner lidt julemanden faktisk, Ole. Nå. Prøv at sige ho-ho. Han må score meget. Fordi det gør du, eller hvad? Nej. Nej. Du har mig. Ja. Er det okay? Til tider? Nej, det er dejligt. Det var det rigtige svar. Var det det? Ja. Jeg holder øje med dig. Ja, det kan jeg se. Gør du det aldrig den anden vej? Modhårene? Nej, det står så dejligt. Hvorfor? Jeg ved, hvor fint jeg skal være. Okay. Nej, hvor er du fin, Sindre. Tak. Hvad skal du? Fedstæk. Nå ja. Har du noget spejlet? Nej, nej, nej. Jeg står ikke. Vi er lige ved at lave en barber-tutorial. Du er meget pæn. Tak skal du have. Velbekomme. Det bliver da meget sjovt at lige skulle se den her, hva'? En dag, når du lige ikke hedder. Er det vildt? Er det ikke træls at skulle barbere sig så? Så nok er lige cola, der tvinger i mig. Ja, nej, det er ikke mig.
Det er det altså ikke. Jeg har noget godt creme på det. Ja. Jeg har noget godt creme på det. Det var da vanvittigt. Det ligner, jeg gerne vil kunne mukke på mig på hagen. Nej, nu stopper du. Du er fandme pæn. Tak skal du have. Skal vi sige cut? Ja, ja. Okay. Hej.